Der har det her. Velkommen til min første video på den her kanal. Jeg vil lave en. Jeg har valgt at lave den her kanal, fordi at jeg havde en gammel kanal, der hed Frederik Plays, som blev hacket og blev så derved slettet. Rigtig rip. Men jeg tænkte, jeg vil starte på en frisk. Jeg kommer til at spille inde på en masse til server ting, og jeg laver en masse. Blandt andet en server /SMP, der hedder WarfSMP. Jeg spillede på den på min gamle kanal, den er stadigvæk op, så jeg tænker, at jeg vil spille på den igen. Jeg laver en ny serie derindefra, men jeg har godt nok alle mine ting derindefra fra min sidste serie. Jeg vil også lave meget lidt med nogle historie, storytime, cutcoms ting, men det vil ikke være så tit. Ellers så vil jeg lave noget PvP-relateret og sådan noget minigames. Det er sådan det, jeg vil lave på min kanal. Jeg vil også komme til at lave noget lidt forskelligt med nogle af mine venner. Og spille noget som Deep.io, Agar.io, Slither.io og alt det der. Men jeg håber, I vil nyde min kanal, og så ses vi bare i næste video. Hej hej.